Vi går i kirke for at møde Gud. Præsten kommer ind sammen med ministranterne. Først kommer korset. En ministrant bærer messebogen. Præsten og ministranterne knæer for Gud. Præsten kysser alteret. Præsten beder om, at Gud må være med alle i kirken. Syndbekendelsen sammen indrømmer vi, at vi har gjort noget forkert. Vi beder om tilgivelse. Tilgivelse. Tilgivelse fra Gud. Og fra hinanden. Vi siger, Herre, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Herren, forbarm dig. Præsten fortæller os, at Gud tilgiver det, vi har gjort forkert. Lovsangen til Guds ære. Vi siger tak til Gud for alt det gode, han gør til os. For alt det gode, han gør for os. Dagens bøn. Præsten beder dagens bøn. Årets liturgi. En fra menigheden læser højt fra Bibelen. Vi hører om noget, der er sket. Jesus blev født. Efter læsningen siger lektor, dette er Guds ord. Alle svarer, Gud skal tak og lov. Mellem første og anden læsning synger vi en sang. Det er en, der synger vers. Og alle synger omkvædet. Så kommer anden læsning. Her hører vi om tiden efter Jesus var på jorden. Igen siger vi, Gud skal tak og lov. Og alle synger omkvædet. Præsten læser nu højt om Jesus liv. Præsten forklarer det, der står i Bibelen. Trosbekendelse. Vi tror på Gud. Vi tror på Jesus, født af Jomfru Maria.
for vores skyld. Opstået fra de døde. Forbønner. En fra menigheden læser vores bøn højt. Brød og vin bliver båret frem til alteret. Præsten beder Gud om at forvandle brød og vin til Jesus kød og blod. Menigheden går til kommunion. Det betyder, at vi får brød og vin. Brød og vin er forvandlet til Gud selv. Det brød, der er tilbage, kommer ind i tabernaklet. Præsten vasker skålene. Præsten beder en bøn. Til sidst giver præsten velsignelsen. Han beder om, at Gud må være med os alle. Præsten og ministrene går ud igen. Og alle synger omkvædet.